Kør! Så hop ind over det! Jeg håber, jeg har fået tæt på. Politistriberne er tilbage. Yep. Meter haskælk. Jeg har ikke set den der før. Har du drukket af flasken? Fik det i søndags? Søren, har du drukket af Sandermand? Nej, det kan jeg love dig, jeg ikke har. Det gjorde du den første dag. Men den kan bruges gennem 65 rejser. Yeah! Nej, jeg skal lige lave en serie. Kom så, Lotte. Du skal høre om at lave serie. Jeg skal mens historien hører på, har været til aerobic. Ja, for satan. Kunne du se det? Okay, det bliver en fuldskrig. Ja, jeg skal lave det. Så kører den i 16. Nej, jeg er spejlet. Søren kører i 16. Jeg trækker lige kameraet lidt tilbage. 2, 1, nu, kom! 1, 2, 4, 2, 3, ned! Og så tilbage. Båndet, yeah! Yeah! Og så klar. Ja, det var godt klaret, Pia. Godt klaret, ja. Og en prøve. The Glenny Experience! Er det den brune glider? Skal den her restbrød? Torben! Vi skal skrue op. Torben! Jeg skal... Torben! Vi skal have shorts på. Jeg skal være Ankerson. Jeg skal være Ankerson. Men okay. Det kan vi godt klare. Hey Hanne, har du ikke din nye smarte Lego Bionic på? Det er det, der hedder TDC på slapkage. Thunderstruck! Kom nu! Flimsen, hvad så? Er du også på 67 ferie derude? 65. Flimsen, jeg tror godt, min mor kunne falde på dig. Det er samme alder. Hvordan er det? Flimsen er i 40'erne, men søster er kun nummer 30, ikke? Prøv at se en skæg, det var det. Bare lidt sæt.
Det er bare free love, det dernede. Så lige vi tager en body scan, så vi kan være sikre på, at han er okay. Så kommer man det røde lys. Det røde lys, det er fremme. Du kan bare ikke se det. Skal han have en skraldespand? Hvordan ser det ud? Skal du have en skraldespand siden? Nej. Du skal med ned og spise på Lanona. Sådan der. Kærlighed, kærlighed, hvad du vil. Der findes intet ord, der visler til. Så kald det lige, hvad du vil. Fløjte! Ej, det er den der følelse, så du kan... Hvordan synes I selv, det gik? Semi Godt. Semi. Hvad siger Carsten? Jeg synes, det var top. Vi fandt hinanden på pisten. Det er i orden. Hej Søren. Vi har hermed konstateret, at det er hårdere at være slavepisker, end det er at være slave. Vores slavepisker for dagen er gået totalt kold. Her har vi så slaverne, som alle er vågne. Alle sms'er. Der er så en længere slange derhenne. Han er også vågen, tror vi nok. Men under alle omstændigheder, så er piskeren gået totalt kold. Det er set før, jeg husker et billede fra Val Thorens eller Val d'Isère. 2,3 meter. Das sind nicht 20 Zentimeter. Du er sgu da en knaller.